fucking badass. Tommy Hilfiger jakke, solbriller og guldkæde. Solbriller. Så er vi kommet hjem til Panda, som nede kan høre, der er meget larm. Og det er fordi, vi skal få det, vi kan prøve at skabe, så det er hårdt arbejde. Vi er allerede godt i gang. Så, kør. Nå, så vi simpelthen lige lave sådan en timelapse. Jeg ved ikke, om det kommer klassisk op. For vi ser på det. Pisse. Sexy. Jeg rører ikke, Johan. Du er sexy. Okay, Philip. Nå, nej, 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 nej. Ikke til, du skal ikke stå, fordi vi skal hjælpe med at rykke. Jamen, så der er så godt, hva'? Det eneste, vi har gjort, det er, at vi har trykket skabet og flikket skabet. Så Panda er nødt til at købe et skab. Så Panda er ikke lige der. Det værste er det anden gang, vi gør det, hvor vi prøver at rykke et skab. Det går ikke. 350 kroner, small. Tak på. Hvorfor er så mange t-shirts, mand? Det er, fordi jeg har lavet butik. Hvorfor bruger du small? Jeg har ikke lavet en butik af mit tøj, jeg har brugt hans tøj. Jeg tror også, at det er for at sælge small, end der er sælge... Skal vi føde den her på? Ja, vi skal lige have det andet skæld. Se, det er værd. Sindssygt. Ja, vi prøver at lave en Thailas, men... Jeg nu trykker jo et kort. Skal vi have langskæld, mens vi besøger os her? Og Philip. Ja. Du skal hjælpe Panda med at færdig den her. Skabet? Ja, færdig den her. Åh, ja. Jeg tror, det er der. Ja, det filmer jeg. Ja, vi skal runde ned. En kor. Så sidder chefen, der var det i sin chefstol. Ja. Man kan ikke se, at der er helt lyst. Ja, altså, for mig er det jo Michelle. Michelle? Nå, ja. Du skal hjælpe. Du må have lydbalance. Der var der lige noget film der. Det er den der. I skal have i fællesskab. Åh, oh, nej. Er det klart, det er fint, så? Kan man prøve noget sted? Ja, du skal bare... Pas på, de falder ud i TV'et. Godt. Godt arbejde. Hvor skal du ind? Skal jeg hjælpe? Skal du have hjælp? Stærkt. Skal vi tage den der? Jeg kan også bare tage tv'et med, ja. Nej. Nej, tak. Ja. Alt det for det. Vi prøvede. Vi er op her. Desværre. Det er lige 12 lapper ud af vinduet. Sådan der. Det er så ikke, når man skal stå og filme sådan der. Ja, men vi vil tage ned på stranden, og så skal vi til at få filmet en opgave, jeg skal lave. Mens jeg har lockdown, skal vi stadig i skole. Så ja, vi ser på det. Vi skal lave sådan nogle usynlige klip. Og sådan noget, hvor man lige lader sådan one take, og så skal man sådan skjule klippene ind, eller... Jeg har fundet nogle fede idéer, så det kommer til at gå. Så ja. Jeg er så i gang med at snakke business. Men det er lige på de andre. Så ja. Det er så meget hyggeligt. Det er nok lidt køligt. Vi har kun tøj på og shorts. Så sidder jeg. Ja, vi ser på det. Det er Intus. Den der? Ja, det er Intus. Hold fast. Ja, sikkert. Det er din, den her. Okay. Hvorfor sådan en stor en? Hør du min? Super. Fiskesæt er stor. Ja, det nu er vi på fisketåret, og der var lukket. Så vi er rigtig deprimerede. Hvorfor er der lukket, Panda?
Jeg forstår det ikke. Skal vi filme det? Vi er i gang med at filme min opgave stadigvæk. Men ja, det skal vi. Inden jeg løber tør for strøm. Ja, skal vi ikke derover? Jeg skal derover. Vi er så dårligt. Vi er så dårligt, vi tager bilen derover. Så bliver vi færdige. Hvor er vi? Mange steder har vi været. Vi har været i Nordhavnen. Og Refaløen og Fisketorvet. Og Kalvet Brygge, ja. Så ja, jeg er ved at tage på strøm. Total klassisk rookie mistake, men det var tage på strøm. Fordi mobilen er noget lort, den ikke kan finde ud af oplader. Det er normalt oplader. Ja. Og Panda ikke har sådan en ny bil, der man bare kan lægge telefonen ned på. Så ja, vi ses nok derhjemme. Tripod på. Stabilizer. Ja, jeg skal have stabilizer. Stenalizer. Og så var den dag gået. Puha. Ja, det så vi ikke fik lavet skabet, men sådan er det. Men fik i hvert fald lavet min video. Desværre blev den ikke så god. Men altså, jeg tror, at min lærer godt forstår, hvad vi prøvede på. Og så måske ikke få nogen hen, så vi kommer tilbage til skolen, hvordan vi kunne lave den. Det var lidt besværligt. Jeg kan desværre ikke sætte den ind, fordi jeg bruger copyright musik. Jeg ved, jeg må modlægge den på deres opgave side. Nå, det finder jeg ud af. Nå, men tusind tak, fordi I så med, og vi ses næste gang. Peace.